Så Benjamin, hvad er det, du laver? Og jeg forbrænder til at gro, ikke? Seriøst. Grise kan ikke få noget til at gro, det ved du godt. Lad mig tyde på mig. Ha. En anden dag, skal du se. Ha! Se, tag den. Jeg hader dig. Halløjs alle sammen, og velkommen til Snapshot. Vent lige et par sekunder. 13V05A. Wow. Og jeg, for det første er jeg ikke ked af, at jeg har glemt at vise jer nogle ting gennem alle de her Snapshots her. Så, fordi jeg er en dør til at huske alle de her ting der. Så nu viser jeg det lige nu. For det første, også i den tidligere der, der kunne man bruge dispensers til at få ting til at gro. Prøv at se. Og kan man selvfølgelig også med træer. Og en ting til, de har ændret lidt på dem her. For før der var man nemlig nødt til at bruge 7 bone meal på en for at få den til at gro i sin fuld stadie. Altså det her stadie. Men nu har de gjort det op til, vist op til 3 med dem her. Ja. Og så lige nogle gange til. Og nogle gange til. Ja. Så, ja. Ups. 1, 2, 3. Ah, der kan jeg have 2. Og den tager vi 1, 2, 3. Og også ved 3 der skal den vist have 1, 2, 3. Ja, den skulle også have 3. Og også en anden ting, som de også har lavet. Det er, at de har lavet snedet sådan på en rigtig fed måde. Sådan at de har fået gjort sådan, at man godt kan sådan stab der oven på hinanden. Hvilket ser rigtig sejt ud. Jeg tror, man godt kan lave en rigtig fed masse, som det er. Og der er rimelig langt vej op til en hel blok, men altså alligevel. Og det er sådan, at man crafter dem her nu. Og ved I hvad? Det var faktisk ikke meget mere end det. Jeg er glad for, at jeg gerne med jer sammen. Håber I godt kan tilgive mig for, at jeg glemte noget de sidste par gange. Man kan skifte texture pack ind og med options nu. Var det noget? Jeg ved det bare. Man bør ikke gå ud i servers for at gøre det. Nå, det var virkelig bare alt for den her gang her. Jeg håber, I godt kunne lide den. Vi ser på at give den en thumbs up og alt det der. Og subscribe for at join. Devil Army, og jeg vil se meget mere til dig. Så vi ses, hej hej.